Velkommen til fitness, de store drenges klub. Jeg går meget op i min krop, går meget op i at træne meget. Min krop, mit tempel, lidt en kliché, men det er ikke desto mindre rigtigt. Jeg har set mange andre sætter den på 60, sætter den altid lige 20 år. Det gælder egentlig mere eller mindre alle maskinerne her i rummet. Det hele det hopper lidt på mig. I tænker, burde du tabe dig? Men jeg kender min krop så godt, at jeg ved, at det er bare muskler, der slapper af lige nu. Muskelgrupper, jeg ikke bruger i den her øvelse her. Never skip leg day, siger de. Det gør jeg heller ikke. Men det er ikke, fordi jeg gider. Det kræver bare et vist fundament at være rundt på sådan et palads som det her. Det er klart, i sådan et fitnessrum, sådan et fitnessmiljø, som det er her, der er stor kamp mellem os drenge om, hvem bænker mest. Og der er mange, der spørger, Emil, hvor meget bænker du? Jeg synes, det er svært at give et præcist tal i kilo, men jeg kan da sige... Så meget her. Jeg har selv trænet ret meget, inden jeg begyndte her på Halvors Minde. Det gør også, at jeg er blevet sådan lidt en ekstra instruktør for dem, der går her. Emil, hvordan er det nu, jeg tager den øvelse her? Emil, hvor meget kan jeg bære? Jeg hjælper gerne. En af de ting, der er sindssygt lækre ved at have Linjefaget Fitness her på Halvors Minde, det er de faciliteter, man arbejder i. Virkelig, virkelig et lækkert fitnessrum. Jeg må så også sige, at jeg har et lille minus at give. Det er simpelthen vægtende, som simpelthen ikke er tunge nok for mig. Og det kan give nogle store problemer, synes jeg, at man simpelthen skal nogle gange stå med to i en hånd, for ligesom at få noget ud af det. Men det er noget, de har snakket om at ændre på, så det bliver fedt.